spørger tit mig selv om sådan, hvad er lykke? Hvis jeg selv skulle sætte nogle ord på det begreb, så vil jeg sige, at det er, når jeg sidder og skriver min musik, hvor jeg selv kan bestemme alt, hvad der foregår. Jeg begyndte at skrive tekster sammen med andre i mit første band. Der skrev jeg omkring de ting, som jeg troede, man skulle skrive om. Og for det meste sådan, finder man også ud af, når man har skrevet tekster i noget tid, sådan at alle sange handler om det samme. Always go with you, 'cause you make me feel so real. Ja, det skulle lige hive ud af røven. Jeg har ønsket noget nerve, men der føler jeg også, at jeg kan tilføre noget. Altså, at der kan man virkelig mærke, forhåbentlig, at der er noget personlighed i det. Ja, præcis. Folk tager imod det på en helt anden måde, fordi at der er noget på spil. Der var en kvinde, der skrev til mig, hun har været til en af mine koncerter, og så skrev hun bare sådan, at den der sang, den ramte mig bare sådan helt ind i hjertet. Det har jeg ikke prøvet før på den der måde. Det var ret vildt. Det betyder meget for mig at kunne være autentisk i min musik. Og jeg går meget efter den der sådan ubeskrivelige, den der ubeskrivelige følelse, lykkefølelse. Det er helt klart, det er vigtigt for mig at være autentisk over for mig selv igennem det at skrive det, fordi at det er også det folk det er sådan de hører mennesker, og det er det menneske er. En ren fortolkning af hvordan det er for mig at være mig. Mennesket blev til igennem at skrive tekster. Jeg var ligesom i en periode i mit liv, hvor jeg lige skulle finde ud af, hvem jeg var. Hvor jeg havde gået i rigtig lang tid og ikke passet på mig selv. Ikke håndteret mine følelser. Bare sådan skubbe dem væk. Jeg begyndte at skrive dagbog, fordi at jeg fandt ud af, at det var et godt værktøj for mig til at kunne håndtere den situation, jeg var i. Så begyndte jeg ligesom at skrive det om til sangtekster. Og så er det ligesom blevet en måde, jeg skriver tekster på. Så menneske er en beskrivelse af, hvordan vi som mennesker skal virkelig tage vores følelser alvorligt. Det, der har hjulpet mig med at komme ud af min downperiode, er blandt andet mine venner, både på personligt plan, men også musikalsk i det, at de ligesom kan se ideen med det her projekt, som jeg laver. Der spiller fire af mine venner i mit liveband. Det er ret fedt at lave sådan nogle ting sammen med sine venner. Også fordi, at vi har ligesom samme forståelse for, hvordan vi gerne vil have ting til at rykke, og hvordan vi gerne vil have ting skal være. Så har jeg en god ven, som er min lydmand. Så der er rigtig mange mennesker ind over at lave menneske. De giver en masse tid til det, og det kan godt være lidt svært at sige tak nok til dem. Når jeg står på scenen og laver menneske, det giver noget helt vildt. Altså fordi at sidde og bruge så mange timer i studiet og skrive og producere og alle de følelser, der ligger i teksterne, og kunne stå på scenen og fremføre det sammen med mine bedste venner. Sådan at det hele kan gå op i en højere enhed, og at der er så meget følelse og så meget nerve i det. Det er en meget surrealistisk oplevelse. Det er drug. Full on.
rigtig mange unge har det rigtig skidt og har det svært. Der føler jeg ligesom, at jeg vil kunne give noget til den del. Hvis der var mange, der kendte til det, så kan de forhåbentlig se sig selv i de her tekster. Og forhåbentlig få noget ud af dem, og noget, der måske, hvis jeg er heldig, kan hjælpe dem.